to my world. Won't you come on in? Hej, mit navn det er Steve Ulriksen, og welcome to my world. I denne uge har jeg fået besøg af en tidligere sognepræst. Ja, han er også forfatter. Nu har han skrevet en bog om den kirke, han var sognepræst i fra 1986 og helt frem til 2008. Det er denne kirke her, Sankt Mortens Kirke. Og bogen hedder Sankt Mortens Kirke, historien og kunsten. Velkommen til, Bent Martinsen. Tak for det. Og hvorfor følte du, det var på tide at skrive en bog om Sankt Mortens Kirke? Ja, det gjorde jeg. Altså, jeg var med, da vi havde 500 jubilæum der i 1994. Kirken er nemlig fra 1494, og der blev der på det tidspunkt udgivet en bog om kirken, men en meget videnskabelig bog med noteapparat og hele pivetøjet, altså virkelig sådan helt til bunds videnskabeligt. En meget fin bog, men jo ikke en bog, som hvem som helst har lyst til at læse, fordi selve fortællingen, den er der ikke på den måde. Og allerede på det tidspunkt tænkte jeg, hvis jeg på et tidspunkt får tid, så vil jeg skrive en folkebog om Sankt Mortens Kirke. Og så gik jeg jo på pension og har også været lidt syg, og efter den der sygdom, så tænkte jeg, nu skal det være. Og så begyndte jeg at skrive på den bog der. Ja, og hvad var så arbejdsprocessen i det? Jeg går ikke ud fra, at du kunne huske det hele, selvom du havde sognepræst. Nej, altså jeg har lavet et meget stort researcharbejde, fordi der findes jo skriftlige kilder, til Sankt Mortens Kirke meget langt tilbage i tiden. Ja, til Randers i øvrigt, altså en af præsterne ved Sankt Mortens Kirke, Mathias Galten hed han, han skriver i 1802 en bog om købstaden Randers, hvor afsnittet om Sankt Mortens Kirke er utrolig omfangsrigt. Det har jeg selvfølgelig studeret, og jeg har også været på det kongelige bibliotek og siddet i håndskrifter, og jeg har endda været på Roskilde Jomfrukloster, som det hed i gamle dage, nu hedder det bare Roskilde Kloster, hvor man også havde et håndskrift af en krabbe ude fra Stenalt, en herregård ude på Djursland. Hun var nemlig meget interesseret i våbenskjolde og i adelsslægter og i folkeviser, og hun drog rundt. Og man hævdede simpelthen, at hun havde været i Sankt Mortens Kirke der i 1500-tallet og kigget på, på vores hvælvinger, og der skulle være fyldt med våbenskjolde. Det tænkte jeg, det vil jeg have dokumentation for, om det er rigtigt, at det var fyldt med våbenskjolde oprindeligt. Men så oplever jeg jo at komme til det der til Roskilde Kloster og se, at håndskriftet faktisk er meget miserabelt. Der er revet en masse sider ud, og det vil sige, at jeg kunne ikke få det konstateret. Men man sagde faktisk, at i 1519, i 1519, der blev der simpelthen lavet våbenskjolde for alle dem, der havde doneret midler til opbygning af både Sankt Mortens Kirke og så det Helligåndskloster, som det var knyttet til. Og bare lige for det her med siderne, jeg går ud fra, at det er mange hundrede år siden, de der sider blev revet ud, fordi de skulle bruges, eller man ikke ønskede ja, at have dem, eller hvad? Det ved jeg ikke. Nej. Altså, jeg får bare håndskriftet, og så kan jeg konstatere, at det er en meget miserabel stand. Der er faktisk kun den del af det, hvor der er afbildet våbenskjoldet, der faktisk er intakt. Og det er jo meget beklageligt, men jeg må tage hjem igen med uforrettet sag jo. Og sådan er det jo, når man har research på noget, der ligger så mange hundrede år tilbage i tiden. Så må man nogle gange støde mod en mur, hvis jeg kan bruge det udtryk. Ja, det er helt rigtigt. Men jeg har jo så læst en masse, og så selvfølgelig også brugt meget den der bog, der blev udgivet der i jubilæet, 500 jubilæet, fordi det er en meget gedigen bog. Men altså, det er en meget tung videnskabelig bog. Og så kan man sige, at du skulle så i gang med at genopdage din gamle arbejdsplads, for du havde jo været pensioneret nogle år fra kirken af, eftersom du stoppede i 2008. Kunne du huske det hele ude med, hvordan det så ud, eller måtte du lige ind og studere nærmere på de forskellige kunstmalerier og i det hele taget rekvier, det er svært ord, var, herinde i kirken, eller hvad? Nej, det skulle jeg ikke, fordi jeg har... Både da jeg var sognepræst ved Sankt Morten, og også efterfølgende alle årene efter, haft rundvisning. Jeg har simpelthen rundvist derinde i,
ja, alle mulige typer af grupper og enkeltpersoner osv., som kom. Så det har jeg faktisk gjort også til i dag. Altså jeg gør det faktisk stadigvæk. Altså har rundvisninger. Det betyder, at jeg jo hele tiden får det repeteret, og samtidig også får nye elementer med ind. Så, og derfor har jeg jo sådan set også skrevet i forordet til den der bog, at jeg har lavet det der arbejde som rundviser, og den måde, jeg har ageret på, ved, hvad skal man sige, sådan en grundform for os at skrive bogen. Og nu har du selvfølgelig været i Sankt Mortens Kirke. Hvad er det der grunden til, at Sankt Mortens Kirke er så interessant i forhold til så mange andre kirker, altså rundt omkring i landet? Ja, det er der faktisk mange grunde til, efter min opfattelse. For det første er det jo en sådan en gammel senmiddelalderkirke, som bliver bygget på et tidspunkt, hvor der faktisk i forvejen er en hel del store kirker i Randers. Altså hvis man tog ind i Randers der i slutningen af 1400-tallet, så vil man se fire store kirker, der rager op over de lave huse, som folk boede i. Og det var en Sankt Clemens kirke, som lå nede der, hvor Tårngade er i dag. Der var en Gråbrødrekirke, som lå knyttet til Gråbrødrekloster, som er der, hvor Slotscenteret er i dag. Der var en Sankt Petri kirke, eller hvor Fruekirken havde, den hed Sankt Petri, men var en Vor Frue kirke, som lå inde på Rådhustorvet, faktisk lidt bagved der, hvor vi har Niels Ebbesen i dag. Det var en meget stor kirke med et meget stort tårn også. Og så var der en Sankt Mortens kirke, som lå sandsynligvis nede i nærheden af den kirke, vi har i dag. De der fire kirker lå der. Der er ingen af dem, der er tilbage. Fordi årsagen til, at man får bygget Sankt Mortens kirke, det er, at de der helligåndsbrødre kommer til Randers der i hen sidste halvdel af 1400-tallet og begynder deres virksomhed. Og det er først og fremmest at hjælpe med alle de sociale problemer, der er i sådan en by som Randers. Det vil sige sygdom, sociale elendigheder osv. Alle de dele, det er det, man først og fremmest tager fat på. Men så kommer kong Hans ind i billedet. Han forærer de der helligåndsbrødre, fordi de gjorde jo et meget vigtigt arbejde. Han forærer dem den gamle Sankt Mortens kirke, som lå derinde, plus det helligåndshus, som faktisk var derinde på det tidspunkt. Og så går han, deres prior, Jens Mathisen, som han hedder, som er en meget dynamisk person, han tager ud til alle de der folk, der er på i vores, ja næsten hele Østjylland i virkeligheden, for at samle penge ind til det. Men han fik ikke penge, han fik gårde i stedet for. Og derfor ved man faktisk, at på et tidspunkt var de op på at have 27 gårde og 8 fiskergårde op langs Gudenåen. Og det er afkastet derfra, der gør, at de kan begynde dels at rive den gamle Sankt Mortens kirke ned og bygge en ny stor klosterkirke og så bygge det der helligåndskloster, hvor vi så har helligåndshuset tilbage i dag. Og nu må jeg bare spørge, for der er mange siger, der sikkert ikke lige ved, hvor de her helligåndsbrødre kommer fra. Hvor stammer den idé fra? Det er en orden, der opstår i 1200-tallet i Rom, og det har de deres hovedsæde i dag. Hovedsædet ligger faktisk lige op af af Peterskirken, og de breder sig ud i Europa der i 1200- og 1300-tallet med henblik på at tage sig af de sociale problemer, der er i de større byer i Europa. Og de kommer også til Danmark. Og et af de første steder, de placerer sig, det er faktisk i Aalborg, hvor de også får sådan et gammelt helligåndshus, som var jo et sted, hvor man hjalp også allerede før helligåndsorden kom til. Der var to ting. Der var både de der Sankt Jørgensgårde, hvor det var spedalske, man tog sig af. De lå som regel uden for byerne, og så lå helligåndshusene inde i byen. Og det tog sig af de der problemer, der var derinde. Det er der er årsagen til, at vi har det der helligåndsbrødre. De breder sig simpelthen ud i Europa, og vi får også den der gruppe her i Randers. Og er det så munke præster, der tilslutter sig dem, som vi også har lokale? Der kommer altså en udlandsfra,
starter en orden op i Danmark, og så er det lokale, der ligesom bakker op om det og tager videre rundt? Eller? Nej, det, der, det er en orden, der består af det du kalder munke. Det er ordensbrødre, sådan vil jeg kalde den, der drejer sig om Helligåndsorden. Men det er munke, hvis nu vi skal sige det lige ud på den måde der. Og det er endda også sådan, at mange af de der Helligåndshuse og Helligåndsklostre, de havde i virkeligheden, de var dobbeltkønnede. Det vil sige, det var både kvindelige og mandlige, og de boede selvfølgelig hver for sig, sådan var der orden i det dengang. Og så tog de så af de der syge og havde nogle forskellige opgaver, både de kvindelige og de mandlige ordens søstre og brødre. Så det var på en måde det var meget fint og meget nødvendigt arbejde, de udførte i byerne. Altså hvis man går ind i Helligåndshuset, som vi har dernede midt i byen, og op på første sæt, så kan man godt se, det er et meget specielt rum på en eller anden måde med en masse nicher. Og der er der ingen tvivl om, at der har været et forhæng på en eller anden måde, og så har der været en seng inde bag hver, hvor man har haft de syge til at ligge, som man tager sig af. Og sandsynligvis har der været et alter, også i Helligåndshusets sal deroppe, hvor man så har haft gudstjeneste for de der, der lå og var syge osv. Fordi på det tidspunkt, der adskilte man ikke de der dele. Det at helbrede, det havde både noget med det åndelige og det legemlige at gøre. Og lige tilbage til det, du fortalte før også, omkring de her mange gårde, som de fik, så fik de afkastet derfra. Var det så sådan, at de fik en gård, var der så tilhørende mandskab på gården, der så var forpagter og så skulle give pengene til kirken? Eller var det nogle af kirkens folk, der tog ud? Det tør jeg ikke svare på. Nej. Det tør jeg faktisk ikke svare på, om det var andre. I hvert fald kan man konstatere, at de rent faktisk fik et godt afkast fra de gårde, og det var medvirkende til, at man kunne bygge både et stort kloster, og den der store, det er jo en meget stor kirke, og det har taget mange år. Altså, den blev taget i brug i 1494, så det er sandsynligvis kun været koret. Og så er man blevet ved med at bygge, og det er nok sandsynligvis helt frem til, hvor jeg siger, at de der våbenskjold kommer op i 1519. Det er nok derhen i nærheden af det tidspunkt, man først er færdig med byggeriet. Og hvornår blev det påbegyndt? Ja, det ved vi så ikke med sikkerhed. Nej. Men altså, i hvert fald det eneste, vi kan konstatere, det er, at dele af kirken i hvert fald bliver taget i brug i 1494. Og det er vel også svært at finde gamle kirker, altså trods alt i dag, fordi man jo i helt flere hundrede år siden, altså mere end 500 år siden, det man byggede med, var jo ikke noget, der var holdbart i sådan en længere tid, og det forfaldt vel også. Og det er jo grunden til, at der kun er, altså ingen af de oprindelige fire kirker tilbage, men Sankt Mortens kirke tilbage fra de her 1400. Ja, det, i hvert fald når man taler om det med forfald, så er det nemlig også noget, som man kender til i Sankt Mortens kirke. For går man ind i kirken, så kan man se op på triumfvæggen, det er den der væg, der adskiller hovedskibet fra koret. Der er der våbenskjold, og det er Christian den 4's. Og så står der jo 1634 nedenunder. Og så tænker man, hvorfor er Christian IV deroppe på den væg der? Og det er han af en bestemt grund, nemlig at han leverer nogle midler til genopbygning af en hvælving, som faldt ned. Ved en af hvælvingerne, plus noget af den der triumfvæg, er styrtet ned, og det sker i 1632. Og det sker sandsynligvis på baggrund af, at kirken ikke fik så mange midler. Vi er jo i Christian IV's tid, hvor mange af bysamfundet blev simpelthen suget for midler og penge. Og det vil sige, at de der købmænd, som var i Randers, som har givet ret pæne beløb, ja, det mindskes betydeligt. Og det er jo, det betyder så, at vedligehold og sådan noget bliver svagere, og der er sikkert været utætheder i tag, og hvad ved jeg. Og så på et tidspunkt, så styrker den der hvælving ned. Men Christian IV havde ikke så mange penge, så han beordrede faktisk Ribe Stift, som han vidste havde nogle midler, til at aflevere et meget stort beløb til genopbygningen af den del af kirken. Og så var der et par grunde uden, som ikke var brugt. Dem fik man lov til at sælge, som han havde rådet ret over. Så fik man lov til at sælge, og så kunne man også bruge nogle af de midler. Men det er nemlig også meget spændende ting ved det her. Det er, at Christian IV kom rigtig tit til Randers. Fordi Eske Brock, han var lensmand her og boede på Dronningborg Slot, som lå derinde, hvor Slotcenter ligger nu.
Og så var der en meget dygtig borgmester, der hed Niels Jacobsen. De der folk, dem besøgte han tit med henblik på at få penge selvfølgelig, og også vejledning vel. Og derfor så ved man også, at de holdt nogle rigtig gode måltider, hvor de drak godt til og så videre med Christian den 4. Så han kom faktisk ret tit til Randers, fordi Esther Brock der så regnes for at være Danmarks rigeste mand på det tidspunkt. Og det er sådan helt, som jeg selvfølgelig også antyder, den der historie i bogen, fordi jeg synes, det er ret interessant, at han kom her så tit, fordi han sandsynligvis var i pengenød. Og det har været det, der har været udfordrende op igennem flere århundrede, det her med at kunne vedligeholde kirkerne og hive penge nok ind, når man har haft skiftende konge og skiftende krige faktisk, som man skulle bruge alle de her midler. Den her Helligåndsorden, hvor længe eksisterer den? Altså, den eksisterer faktisk endnu, men altså i Randers, der hører det op med reformationen. Altså i 1536, så er det forbi, og så bliver klostret jo nedlagt, og der sker så også det, at der er en af de, der har tilhørt den katolske kirke, der også bliver præst i den der protestantiske kirke osv. Sådan var det jo tit og mange steder. Og så med hensyn til de der sociale problemer, dem skulle man så løse. Og det gjorde man så ved, at kongen oprettede hospitaler rundt omkring i de der større byer. Også hos os. Det, der i dag hedder Randers Kloster, har aldrig været kloster. Men det var sådan et hospital, som kongen oprettet med henblik på at afhjælpe den nød, som Helligåndsbrødrene tidligere havde taget sig af. Fascinerende. Ja. Og man kan sige, det er så også det, der er med til, at Helligåndshuset det begynder at få lov til at forfalde. Man overvejer faktisk, skriver det i bogen her i 1890'erne, tror jeg det var, og det skrives ned. Ja, og det er jo virkelig katastrofalt, fordi man havde ønske om at få sådan et handelstorv og havde udset sig den der plads, lige der, hvor Helligåndshuset lå. Og det var forfalden på det tidspunkt. Men så var der jo rigtig mange protester i Randers imod det. Og der kan man bare sige, at altså, folkelig opstand og protest kan godt ændre på noget. Helligåndshuset blev ikke revet ned, og det er vi meget glade for i dag. Ja, i hvert fald. Ja, gud skal love det. Fordi det er jo en fantastisk bygning, vi kan også beundre i dagligt, når vi bevæger os rundt i byen. Ligesom Sankt Mortens Kirke er, altså både min kone og jeg, vi kan godt lide, når dørene er åbne, man kan bare sætte sig ind, og så kan man sidde og kigge lidt og beundre nogle ting, og nyde den stillhed, der er faktisk i kirken. Men den har jo altså også været udsat for lidt af hvert, skriver du her i bogen. Fordi der er også noget, der simpelthen fik lov til at forfalde så meget, så det rev ned, og så fik man sådan set bygget op igen her. Ja, der er noget af, der er både nogle, der bliver hele tiden lavet nogle sidelokaler op ved siden af koret. Og det var jo, det var både til, hvad skal man sige, til vedligehold. På et tidspunkt havde man noget, man kaldte kalkhuset, som var bygget faktisk sammen med Sankt Mortens Kirke op ved koret. Og der havde man materialer til at vedligeholde og bly med henblik på at bestandigt reparere på blytaget. Og før den tid havde man faktisk et andet hus, som man byggede op, som først og fremmest var en vinkælder. Og det er jo selvfølgelig stusset noget over, at man havde en vinkælder, og tænkt over, hvorfor har man en vinkælder ved en kirke? Men det var fordi Sankt Mortens Kirke leverede faktisk vin til en masse af de kirker, der var omkring i omegnen af Randers. Altså altervin? Ja, til altervin. Og på det tidspunkt var der rent faktisk meget svindel og meget fup med vin, både med vinhandel. Man fortyndede vin, og på mange måder så havde man også målebæger, der var gale, fordi vin var faktisk ret dyrt på det tidspunkt. Og kirken havde jo sine gode forbindelser ud i den store verden, altså ud i Europa ikke mindst. Og derfor så havde den jo kanaler ud og kunne købe vin direkte. Og jeg er helt sikker på, at det er årsagen til, at man havde en vinkælder. For på et tidspunkt, så får vi jo ret normale forhold med hensyn til salg af vin. Og så opløses det jo også, og så bliver den der bygning brugt til noget andet. Men det er jo også sådan en pudsig historie, der pludselig dukker op i forbindelse med det her, at man havde sådan en vinkælder.
det er først nu her, efter jeg begyndte at arbejde med det der, jeg fandt ud af det. Ja, og mange forandringer har kirken selvfølgelig også gennemgået igennem årene, siden den blev bygget. Den startede op med rødt tegltag, skriver du, ja. Kom så over til blytaget her. Ja. Ikke? Ligesom der var indgangen, der faktisk er lukket i dag, som faktisk var det, man brugte førhen. Nu har man den store åbning hernede med de store smukke døre her. Ja. Så den har hele tiden været løbende under forandring. Meget endda, fordi man kan sige, den mest markante forandring, hvis man kan se, når man ser udefra, det er selvfølgelig, at den får tårn på. Det havde den ikke. Man havde ikke brug for at have et tårn. Man havde en kirkeklokke et andet sted i byen. Ja, man havde det over på St. Petri Kirke. Ja. Det havde meget højt tårn. Og det vil sige, at vægterne, og det var meget vigtigt dengang, at vægterne kunne gå op og så kigge ud over byen og se, om der var noget galt med hensyn til ild og så videre. Husk på, mange af husene var med stråtag og så videre og bygget tæt op og ned af hinanden. Så hvis der kom, brand et sted, ja, så ville det meget hurtigt brede sig. Og det var man meget opmærksom på. Så derfor var det vigtigt at have et tårn, og da St. Petri Kirkes tårn forfaldt, det gjorde den nemlig, det stod tilbage. Selve kirken var fjernet, men så lod man tårnet stå, og så var den på en måde kirketårn for St. Morten i nogen tid. Så forfalder den også så meget, at man siger, at vi er nødt til at rive den ned. Og så bygger man et tårn ovenpå den sidste hvælving i St. Mortens Kirke, forstærker den, men bygger den ovenpå, og derfor har den den der kvadratisk og lidt tunge facon, det tror jeg, de fleste vil sige, når man kigger på den. Så på den måde var der store forandringer. Og inde i kirken, der er der jo rigtig mange forandringer. Altså, vi får et inventar, der et træskærarbejde i omkring år 1700, som er meget dominerende i kirken i dag. Et fint træskærarbejde af Laurits Jensen Essenbæk. Altså Essenbæk derude ved Assentoft, der havde han sit træskærværksted og producerede både prædikestol, en fondelukkelse og pulpitur og korgitter og så videre. Så det er meget dominerende i kirken. Og så får vi jo rent faktisk, hvis man nu skal helt op til vores tid, så får vi jo et nyt alterbillede i den der gamle barokaltertavle i 2004, nemlig et fantastisk billede af Per Kirkeby. Så man kan sige, der sker jo hele tiden forandring, også fordi vi lever jo med en kristendom, som vi jo hele tiden fortolker på og prøver på at blive klogere på, hvad har den at sige os i dag. Det synes jeg er et meget vigtigt træk. Det har jeg også prøvet på at beskrive under hele forløbet i bogen. Vi får også en ny døbefond. Den gamle døbefond gik i stykker, og så prøvede man på at reparere den så meget, at man brugte den øverste del af det og satte en træsøjle under den. Og der var jo hele tiden, hvad skal man sige, stor interesse i at få skiftet den der ud med noget nyt. Det fik man så i 1951. Der fik man en stentøjs okseblodsfarvet døbefond af Jais Nielsen, som er også et meget spændende kunstværk, efter min opfattelse. Men det må alligevel være lidt af et dilemma, hver gang man har skulle skifte noget ud. Altså, fordi man har noget af en historisk værdi. Det kan godt være, at kvalitet og så videre ikke, måske ikke er i top, men det har en historisk værdi, fordi det måske er blevet skabt enten sammen med kirken, efterhånden som den blev bygget, eller måske endda noget, der har stået der i over 100 år. Hvornår træffer man beslutningen om at sige, okay, den har godt nok historisk betydning, men nu kan vi egentlig ikke bruge den til de praktiske formål længere. Nu bør vi sådan set vælge at skifte ned med noget nyere. Jamen altså, og det er du ret i, at der er sådan et dilemma i det der. Men altså, hvis man for eksempel tager sådan noget som det der nye alterbillede, vi fik. Jeg rejste faktisk som et spørgsmål, fordi jeg ikke synes, det billede, vi havde før, havde tilstrækkelig kvalitet. Om vi ikke skulle skifte det ud med et nyt billede. Og det var der sådan set ikke stor interesse for på det tidspunkt. Eller vi blev ved med at diskutere det, det må jeg sige om det. I 10 år. Vi diskuterede rent faktisk i 10 år, om vi skulle det eller ej. Og så da der var gået disse cirka 10 år, så besluttede menighedsrådet, det kunne vi godt nu. Vi havde haft nogle konferencer med dygtige folk, der også kunne vejlede os, altså kunst,
historikere og teologer og så videre, som beskæftiger sig meget med kunst for hele menighedsrådet. Og på et tidspunkt sagde, så er det nok nu. Og der havde alle de der, vi har haft ind over det, sagt, hvis den skal sættes ind i den der gamle barokalter, så er der kun én, der for alvor kan gøre det ordentligt, og det er Per Kirkeby. Og så fik jeg til opgave at skrive til Per Kirkeby, hvad jeg så gjorde. Og allerede dagen efter ringede han til mig og sagde, det vil jeg gerne påtage mig. Og det var vi jo så lykkelige for, fordi han er en stor kunstner, og det kan man også godt se. Når han så laver et billede, som han har lavet af Jesus i Getsemane, for det fik han som opgave, det skulle være samme motiv, som der var der før, kan man godt se, det er ret fantastisk at sætte et helt moderne, nutidigt billede med et nutidigt udtryk ind i en altertavle, eller alter, der er fra 1765, og det skriger ikke. Det hænger bare sammen. Det skal der en stor kunstner til. Og det har han gjort efter min mening. Ja. Og det bragte dig jo lidt tættere på Per Kirkeby, men det er en helt anden historie faktisk. Men du har også skrevet en bog sammen med Per Kirkeby. Men bogen her, vi begynder med den nærmere slutningen af programmet her. Hvem henvender den sig til? Den henvender sig til folk bredt her i byen. Dem, der interesserer sig for byens historie, for kirken. Altså, den rummer jo meget også Randers byhistorie. Og dem, der interesserer sig også for, hvad skal man sige, de forandringer, der sker. Altså, der sker jo, altså vi lever jo med mange traditioner, og hele det der traditionstab, som ligger, hvis man ser på, hvordan folk levede med kristendommen for 500 år siden, så er det jo helt anderledes end i dag. Dengang var fuldstændig fortrolig med de bibelske fortællinger. Det er man ikke på samme måde i dag. Og det vil sige, kirken har på en eller anden måde fået en anden opgave. Og det synes jeg er ret vigtigt også at få det med ind i hele det der forløb. Og så skal jeg have fundet ud af, om det er godt eller skidt, men det er jo alt afhængig af, hvem man spørger. Men lad mig lige gå lidt tilbage, inden vi slutter helt, Bent. Fordi du er oprindelig uddannet lærer. Hvor kom kristendommen og lysten til at blive præst ind i dit liv? Jamen altså, jeg har sunget i drengekor i Herning Kirkes drengekor, fra jeg var 9 år til jeg var 21. Og det vil sige, at jeg sunget til gudstjeneste sådan hver anden søndag igennem så mange år. Det bliver man godt nok udfordret og påvirket af. Så jeg har altid haft betydning for mig, kirken og ikke mindst kristendommen. Så har jeg også været FDF'er. Og da jeg var en ung i 18-19 år, så får man jo de der diskussioner om, kan det nu holde det der, og så videre. Og der blev der i FDF udgivet en bog, der hed Indførelse i moderne bibelsyn, som var sådan, det var simpelthen godt for mig. Altså sådan en hvad skal man sige, en bibelkritisk og religionskritisk tilgang. Og det hjalp mig på mange måder. Fordi det betyder nemlig, at kristendommen er en historisk religion i den forstand, at den bestandigt må formuleres på ny. Og er det det, der får dig til at sige, jamen, efter nogle år som lærer, at nu vil du læse teolog og så senere præst? Ja, det er sådan en dobbelthed, kan man tror godt sige, fordi jeg beskæftigede mig faktisk meget med kristendom også på det tidspunkt. Men det er klart, at når man har stået der og sunget til gudstjeneste igennem så mange år, så tænkte jeg, at jeg vil gerne gå den vej der, og derfor. Ja, det var fantastisk. Ja. Jamen Bent, vi er nået frem til vejs ende. Held og lykke med bogen. Tak for det. Og tusind tak, fordi du kigger forbi. Selv tak. Og til jer derude vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I valgte at kigge med. Jeg håber at se jer alle sammen tilbage igen i næste uge. Welcome to my world. Won't you come on in?